Nå, godmorgen alle sammen. Det er fedt at høre, at I snakker så meget, og I skal nok få lov til at snakke meget mere i dag. Der kommer masser af tid til at få snakket og netværket og det hele. Jamen i dag der arbejder vi med, at folk får lov til at præsentere sig selv, og så har vi 2 gange 3 minutter, hvor de står og taler sammen. Og der får de lov til lige at lære hinanden en lille smule mere at kende, og det er den energi, I kan høre i baggrunden, der er helt fantastisk. Jeg hedder Carsten Brodersen og repræsenterer DFDS Seaways. Vi sælger konferencer ombord på Oslobåden, og vi har været med i det her netværk siden starten for cirka 6 måneder siden. Et fantastisk sted at møde mennesker, og Tina faciliterer jo det her netværk på sin egen engagerede og meget dygtige og saglige måde, så at vi hver morgen får talt med hinanden, får givet nye leads videre og fortalt omkring, hvad det er, vi kan med vores produkt og tilbyde til vores netværk og til vores netværk. Jamen, det her er jo en af Danmarks bedste netværk. Vi er små 30 firmaer, og som I kan fornemme i baggrunden, så er der fantastisk synergi i den her gruppe. Og en af grundene til det er, at Tina er mødeleder, og hun er simpelthen med til at holde os i ilden med og sørge for, at vi har nogle små opgaver, så vi ikke bare kommer og tror, det er en kaffeklub. Der sker noget, og vi bliver sat nogle små opgaver, og vi bliver opfordret til at holde en masse møder og skabe noget forretning med hinanden, og ikke kun mødes for at give leads. Så det er en meget effektiv måde at have Tina som mødeleder. Sidste gang der havde vi sådan en meget god ting med det her speed networking, hvor vi går 2 og 2 sammen, så I får masser af tid til at præsentere jer igen efterfølgende. Når vi nu kører den her runde, så lyt lige til, hvad folk laver, og så tænk, hvem kunne jeg godt lige tænke mig at have fat i, når vi går de her 4 omgange igennem bagefter. Altså for os i Fri Rengøring, der er netværk 80% af vores forretning. Det er en kæmpe succes, og jeg synes specielt netværket herude på travbanen er rigtig godt. Tina er rigtig god til at styre det og sørge for, at vi laver nye ting hver gang, og sørge for, at vi kommer rundt med forskellige mennesker, så det ikke er de samme, vi sidder ved, så det ikke er de samme, vi taler med. Så i løbet af sæsonen kommer vi rundt og får fat i alle og kender alle personligt. Tusind tak for rigtig fed energi. Tak for en hel masse snak, og jeg anskaffer mig snart en klokke, så jeg kan bryde igennem. Min stemme kan simpelthen ikke holde til det, men det er helt vildt fedt, at der er så meget snak